Men Niels Bohr, han har været inde på, at hvis man er ekspert på et område, så er det fordi, at man har gjort alle mulige fejl på dette område. Og jeg er i hvert fald, altså jeg er ikke helt fuld udlært ekspert endnu, men altså jeg har lært mange ting, som kan sabotere livslysten og livskraften, ikke sandt? Og så gælder det om at finde så mange ting som overhovedet muligt, der kan sabotere livslysten og livskraften, fordi så lærer man det jo efterhånden. Men det, der ligger i bunden med denne unaturlige træthed, det er jo altså negative tanker. Og en af de mest hyppige negative tanker, det er, at man føler sig som et offer. Man føler sig uretfærdigt behandlet. Og sådan, jeg har ikke så meget forstand på det, men sådan rent astrologisk set, så er jeg altså fisk. Og de siger jo om fisk, at de har en tendens til at sige, hvor er det synd for mig, og stakkels mig. Og det synes jeg jo, at de har ret i. Og jeg er ovenikøbet født lige midt i fiskens tegn, så jeg siger også hellere midt fisk end skidt fisk. Men jeg kender det selv. Man føler sig uretfærdigt behandlet. Man har nogle problemer, og det er så de andres skyld. Fordi det kan man jo se med de fysiske øjne, at det er min kollegaers skyld. Hvis han bare vil sige op og rejse, så ville det jo være skønt at arbejde her. Og nogle gange så er det altså partneren, der er skyld i problemerne, og nogle gange er det forældrene, og nogle gange er det børnene, og nogle gange så er det indvandrerne, og så er det vejret, og så er det politikerne, og så er det Fremskridtspartiet, og så er det Socialdemokraterne, og det er altid noget derude. Det er altid de andre, der er skyld i problemerne. Og specielt hvis man så har været ved læge og fået forkert medicin og blevet endnu mere syg, eller hvis man er blevet kørt over af en spritbilist og blevet invalideret, jamen det er da klart, at man bliver ved med at tænke, hvad nu hvis han ikke havde kørt mig over, og hvad nu hvis jeg ikke var gået i dag, og det er jo med de fysiske øjne, det er dem derude, der er skyld i problemerne. Nogle gange så kan man så prøve på at opdrage på de andre, hold op med det der, lad være med det der, gør sådan og sådan og sådan og sådan, og det er jo også mange forældre, de prøver jo også på at ændre børnene. Det går jo lidt bedre i starten, men på et tidspunkt så opdager man også, at man kan ikke opdrage på børnene mere, når de er blevet 15-16 år, så. Men det er ret svært at lave om på andre. Derimod har man en chance for at lave om på sig selv. Men hvorfor i alverden skulle jeg gøre det? Jeg gør jo ikke noget forkert. Det er jo de andre. Og så har man faktisk sådan et håbløst projekt, at man mener, det er de andre, der er skyld i det, og man prøver på at lave dem om, og det kan man ikke. Så er man faktisk afmægtig, man er magtesløs. Man kan ikke gøre noget, så bliver man nødt til at være i suppedasen, ikke? Men Martinus taler jo om, at der findes ikke bare fysiske naturlove, der findes også åndelige naturlove. Og en af disse åndelige naturlove, det er jo så skæbneloven eller karmaloven, som også har fået en formulering i fysikken, og der hedder den jo loven for årsag og virkning. Den har også fået navn af Newtons tredje lov, at tryk avler modtryk, ikke sandt? Altså hvis jeg trykker med 10 kilo ned på et bord, og bordet ikke flytter, så trykker det med 10 kilo tilbage, og trykker jeg med 20 kilo ned, så kommer der 20 kilo tilbage, altså loven om aktion og reaktion, ikke? Og der findes så altså også en lovmæssighed. Martinus siger, at den er begrundet i, at en energi kan ikke gå efter en ret linje, den kan kun gå efter krumme baner og kommer tilbage igen. Og det er lidt i stil med Einsteins relativitetsteorier og de helt moderne astronomiske. Astronomerne kan observere universet, og så vil de lave en matematisk model for, hvordan universet opfører sig. Og det kan de ikke, hvis de kun bruger den plane geometri. De er nødt til at bruge sådan en sfærisk geometri, eller en krum geometri. Og så kan de beskrive det, de observerer. Jeg har hørt det sådan i en populær udsendelse i fjernsyn. Hvis man kunne smide en tomat ud i verdensrummet med tilstrækkelig stor hastighed, så kunne man godt få den selv i nakken igen. Men jeg skal ikke sige, at det er et bevis for det, men jeg synes alligevel, det er lidt interessant, at inden for den helt moderne teoretiske fysik, arbejder man faktisk med et krummet univers. Og jeg vil engang gerne også kunne, jeg er kemi- og biologilærer, men jeg vil også gerne kunne undervise i fysik, og så tog jeg så lige et ekstra kursus inde på universitetet i astronomi. Og lige da jeg var til eksamen i det, så fik jeg lejlighed til at snakke med Martinus. Det var i 1980, så det var sådan set bare nogle få måneder før Martinus han gik over på det åndelige plan. Så spurgte Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Og han svarede prompte, den gamle mand på 90 år, nej, det er energierne, der går i kredsløb. Men det er altså sådan en naturlov, som altså ikke strider faktisk imod den moderne astronomi, at det er altså en naturlov, at energierne går i kredsløb. Og det betyder kort og godt, at de energier, man sender ud, de kommer tilbage til en selv. Og det er skæbneloven eller karmaloven, som jo også er meget formuleret i, at man kommer til at høste, som man har sået.
Og denne naturlov er usynlig, ikke? Men det vil altså sige, hvis man får den der mere eller mindre sandsynliggjort, så vil man begynde at opleve, at alt det, jeg oplever, det er mit eget, der kommer tilbage. Og Martinus skriver jo også meget om, at livet er vores spejl, altså skæbneprincippet er et slags spejlprincip, at man ser faktisk en projektion af sig selv derude. Og det minder egentlig lidt om den moderne drømmetydning. Der er det sådan, så vidt jeg forstår, det er ikke specialist, men jeg bare snusede lidt til det. Men hvis nu jeg har en drøm, så siger de gerne i den moderne drømmetydning, den drøm handler udelukkende om dig selv. Selvom det så er en gammel arrig mand der i drømmen og en rar, venlig tante, så tror jeg, det er nogen derude, men det er det ikke. Den der arige mand, eller en eller anden vred soldat, eller en hund, der gør, eller sådan noget, det er en aggressiv side i mig. Og så er der også en venlig tante, det er en venlig side, og så tager man nogle gange sådan nogle dagsrester med over, der får en vis symbolform. Men det, der ligger i det, det er altså alt det, man drømmer. Selvom det er et forskelligt persongalleri, så er de der forskellige personer i drømmen udtryk for en personlighedsside i en selv, ikke? Og det gælder så om at tolke sådan en drøm på den måde, at man forstår alt i dette drømmeunivers. Det siger noget om mig. Men derfor har Martinus på en måde den samme tolkning. Alt det, der sker i det univers, der er uden mig, det siger noget om mig. Fordi takket være karmaloven eller skæbneloven, så får mit eget tilbage. Og det er et spejl på mig selv. Og nogle gange så er det jo ikke så rart at se på. Men det giver jo altså en helt anden holdning til livet, når man forstår, at man selv er årsag til det. Og det, der så, synes jeg, er det mest fantastiske ved Martinus' verdensbillede, det er, så at sige, at han retfærdiggør smerten og lidelsen. Han forklarer meningen med lidelsen, og det er, at man skal udvikles. Hver gang man har følt smerte, så udvikler man sin medfølelse. Hver gang man har lidt, så udvikler man sin medlidenhed. Det kan også være dyr, som bliver udsat for lidelse. De aner ikke hvorfor, de forstår det ikke, men det virker. Hver gang man har følt det, får man mere følelse og mere medfølelse. Hver gang man har lidt, får man mere medlidenhed. Og det er det samme som humanitet og kærlighed. Man kan godt studere sig til intelligens. Matematik, fysik, økonomi osv. Men man kan ikke studere sig til følelser. Hvordan kan jeg så udvikle mine følelser? Jamen følelser skal føles, de skal erfares, de skal opleves, ikke sandt? Så når vi så får de uheldige virkninger tilbage af det, vi har gjort, så får vi jo en vis smerte og lidelse. Men den tjener kun til, at vi skal udvikles, ikke? Og det bliver så normalt, så ser moderne materialister på det sådan, at livet styres af tilfældigheder. Og det er jo sådan ret trist, fordi så ved man jo aldrig, hvad man bliver udsat for. Men altså, hvis man har den anden, man er selv beskyttet i samme grad, som man beskytter andre, kan det måske alligevel give en vis tryghed. Og når man så tænker på, at al den smerte og lidelse og ubehag, jeg får, den er altså til for, at jeg skal lære noget af det. Altså, hele livet er en eneste stor skole, ikke? Så det er lidt interessant, at den måde, Martinus taler om, at vi skal prøve at lære at forstå livets sprog. Livet taler til os igennem alle mennesker, igennem dyrene, igennem naturen. Det er hele tiden en tale til os. Denne tale kan være udtryk for underholdning og kærlighed. Det er skønt og dejligt. Men en gang imellem, så er det også udtryk for undervisning og opdragelse. Men altså, det vil sige, at det er en mening med alt, hvad vi oplever, ikke? Og det giver en helt anden indstilling til livet. Fordi man er faktisk meget fortabt, hvis man synes, livet er tilfældigt, der er ingen mening, der er ingen formål. Det er lidt trist. Det er et lidt trist syn, ikke sandt? Og det er dette triste livssyn, som afføder unaturlig træthed, som gør, at man mister livslyst og livskraft og livsmod, fordi man har et negativt livssyn, ikke? Og det kan godt være svært, altså med et moderne materialistisk syn, ikke? Altså Martinus synes jo, det er glimrende, at vi har fået udviklet vores intelligens. Vi kommer jo fra den mørke middelalder med overtro, og det er jo de mest forfærdelige forhold. Det er jo ligesom at komme op i lyset og få intelligens og videnskab og så videre. Men nu er det sådan ligesom næsten kammet lidt over, at man tror kun på, at det fysiske er det reelle, at det er den fysiske krop, som laver hjernen, at det er de døde fysiske partikler, der har lavet i livet og sådan noget. Der mener Martinus, bevidsthed, det er noget, der har eksisteret i al evighed. Et hvert levende væsen har eksisteret i al evighed. Bevidsthed har eksisteret i al evighed. Bevidsthed er ikke et resultat af et Big Bang. Bevidsthed er ikke et resultat af en eksplosion. Det har altså altid
været der. Og jeg tror også nok, at vi er i den tid, hvor der er flest mennesker, som lider af træthed, udbrændthed eller træthedsdepression. Og altså der er så mange mennesker, som går ned med flaget og med stress og så videre, ikke? Og jeg mener langt hen ad vejen, at det skyldes, at materialismen altså er det fremherskende livssyn, og det er egentlig ikke særlig optimistisk, altså, fordi at der er ikke nogen plan, der er ikke nogen mening, der er ikke noget formål, men vi må jo tage det som det kommer og prøve at få det bedste ud af det. Det er sådan den mest positive filosofi. Men for Martinus at se, så er det altså ingen oplevelse af spildt. Ingen oplevelse af spildt i forhold til udvikling. Hver eneste smertelig oplevelse har haft en virkning. Han siger også, at de mest humane mennesker er dem, der har grædt flest tårer. Og i human henseende er vi ikke mere end det, vi har grædt os til. Så det giver os virkelig nogle meget gode egenskaber, al den smerte og lidelse. Og der kan også være mennesker, som har sagt, at mit liv har været en fiasko, jeg har været syg, og jeg har aldrig fået karriere, og det, mit liv har været spildt. Men Martinus vil snarere kalde det en forceret udvikling, en meget hurtig udvikling, for har man haft meget modgang og smerte og lidelse og sygdom, men er i den grad blevet human og kærlig og medfølende. Og sådan er der så også inden for udviklingen, at nogle perioder udvikler man sig meget hurtigt, og det er så der, hvor man har modgang og udfordringer. Men det, der er det positive ved det, det er, at jeg møder kun dette, for at jeg selv skal blive et kærlighedsvæsen. Martinus siger, at vi skal alle sammen blive gudevæsener, alle sammen blive kristusvæsener. Altså vi skal, alle mennesker på denne klode, skal til sidst opføre sig ligesom Jesus gjorde. Og det er jo altså at være alkærlig. Man skal kunne tilgive alt og alle og finde sig i alting. Man skal til og med gå i forbøn. Man skal bede for sine bødler fader, forlade dem, de ved ikke, hvad de gør. Men man vil hellere selv være fattig, end andre skal være fattige. Det er jo, altså, men det er jo, jeg kalder det jo nogle gange kapitalismen for egoismens evangelium, eller etlivsteorien kalder jeg for egoismens evangelium. Du lever kun én gang, så det er her, du kan have alle dine ting. Og til syneladende, så kan man dø rig og sund, så hvorfor i alverden skulle jeg ikke bare rage til mig? Så når man har den der etlivsteori, så jeg ved godt, jeg snart har brugt den mange gange, men altså den der med karmabanken, ikke? Hvis nu man er mange millionær eller milliardær og tror på reinkarnation, hvad så? Hvordan overfører man så sin kapital til den næste inkarnation? Så man modsat foretræk, eller? Jamen så er det jo kun én ting, så er man nødt til at give det hele væk. Så ser man det i karmabanken, så kan det komme tilbage, ikke? Og når folk begynder at forstå det, og det er jo det egentlig Martinus har lavet med kærlighedsvidenskab, det betaler sig at være god. Man profiterer af at være god, ikke? Hvis man vil virkelig være rig, så kan man kun blive rig ved at hjælpe andre og ved at give andre ting, ikke? De rigeste mennesker er virkelig dem, der tjener andre mennesker. Tak for opmærksomheden.